Musik- og medieværkstedet er taget ned til Aarhus Å for at se, hvad der sker i festugen. Hvordan fandt vi på det med Zonebogen? Jeg ved faktisk ikke, hvordan det var. Det var sidste år, de startede med det, og festugen fandt på det. Men jeg ved egentlig, hvem der fandt på det. Det var ham, der står for det. Det er ham, der har solgt en vist stor grøn, og det er ham, der står for det. Okay. Jeg ved ikke lige, hvordan de har fundet på det. Sejler I hele året rundt, eller kun når det er festugen? Indtil nu har de kun sejlet under festugen, men næste år er det vist meningen, de skal sejle noget mere. Måske hele sommeren. Hvad synes folk om at sejle med jer? Folk er glade, at de har præsenteret på at sejle, tror jeg. Ja, vi er altid næsten fyldt op, så det er meget populært. Hvor mange besøgende har I så på bordet? Mener du passagerer eller hvad? Ja. Det kan være, hvad hedder det, 8 ombord hver gang. Det er næsten altid fyldt op. Så. Hvor mange gange sejler I så om dagen? Det er lidt forskelligt efter, om det er højvand eller sådan noget. Men altså, det er mange gange. Vi sejler hver halv time. Hvad koster turen per person? Det koster 20 kroner. Nu skal I til at ned og sidde, for nu skal vi igennem. Yes! Der er nok, I sidder bare lige på bunden. Det er ikke en lave. Der kommer en, der laver. Den er til gengæld ikke så langt, så. Tager en sejltur. Cirka 15 minutter. Sejler I, selvom det regner? Det gør vi. Det eneste tid, vi ikke sejler, hvis vandstanden er for høj, så kan vi ikke sejle under morgenen. Hvad kan vi godt lide? Tak. En sejltur. Ja, den er helt lydløs. Du har ikke motoren, du kan høre, ligesom på en almindelig båd. Så der er ikke nogen motorlyd. Det er helt fuldstændig stille. Hvorfor en tur? Forløbig, så synes jeg, det er rigtig dejligt. Hvad synes I andre om turen? Jeg synes, det er sjovt at se det fra vandsiden. Det har man aldrig prøvet før. Bare altid bare gå op kanten og så se ned i vandet. Ja. Det er en helt anden vinkel. Hvad synes du også? Hvad synes du om turen? Det er din skyld, vi er her. Det er dig, der sagde, at vi skulle vente. Hvad synes du? Se nu. Sjovt, det der med, at man skal dukke sig. Den her tror jeg, man skal dukke sig meget. Ja. Hvad synes du så om turen? Jamen, jeg synes, det er en fantastisk global oplevelse. Ja, vi er fra Musik- og Medieværkstedet. Fedt. I Oppe Høj. Ja. Så det var meget vigtigt for os at høre, hvad I også synes. Nu skal I til at ned og sidde, for nu skal vi igennem. Yes. Jeg er ude helt under, for ellers så ryger der et hoved. Ja. Det er farligt ud, der. Meget, meget farligt. Ned med hovedet nu, Mark. Kun modige mennesker, der er her. Jeg har det øjne i hovedet. Endnu, ja. Du skal også. Ej, jeg vil af. Ej. Så. Ja, det er lidt underligt. Tak. Jo, da vi kommer fra Musik- og Medieværkstedet. Tak. Der koster en tur i Bolden. Det koster 50 kroner. Har du åbnet noget andet? Ja, det har vi. Jeg har selv siddet dernede i andet.
Jeg synes, folk om sådan en kravletur. De synes, det er rigtig sjovt for det meste. De små børn, de kan godt blive lidt bange nogle gange. Men ellers så er det generelt sjovt. Hvor mange besøgende har I på en dag? Vi har cirka 30 stykker, tror jeg, i gennemsnit. Kan du tænke bare en tur? 8-10 minutter. Så er det da en tur.